28 år, og så blive sygemeldt med stress. Det tænker, det var ikke en mulighed. Det sker ikke. Jeg startede med at sove dårligt, søvnbesvær, hovedpine, koncentrationsbesvær. Jeg begyndte at stamme, jeg fik talebesvær, og jeg rystede på hænderne, så jeg ikke kunne holde på et stykke papir. Hvis jeg sagde stop, eller hvis jeg sagde fra, eller hvis jeg meldte mig syg, så ville det være en belastning over for alle de andre. Og det havde jeg ikke lyst til at være. Det var det sidste, jeg havde lyst til at være. Jeg følte mig flov, og jeg frygtede, sådan, kunne forestille mig, hvordan andre folk opfattede mig. Og sådan var det bare slet ikke. Folk var meget forstående. Folk var kede af at høre, hvad der var sket. Og jeg har kun oplevet støtte og opbakning. Det har virkelig været rart at mærke, at den frygt, jeg havde, fuldstændig blev gjort til skamme. Der er ikke nogen, der har været uforstående. Jeg har tværtimod, når jeg har åbnet mig over for andre, oplevet flere, som har oplevet de samme ting. Både i deres krop, men også i forhold til ligesom at blive stresset. Og det er bare rigtig rart at dele det og få en god respons.